Okay, hvor langt er der cirka? Ikke. Jeg ved ikke, 5 meter? 5 meter. Okay. Du skal ikke skubbe det der helt sikkert. Hop den for helvede, hop! Hop med! Jamen, Jeg lægger ned. Okay, vent nu. det er lækkert. Hvor er du syg, mand. Kan du godt prøve den her? Nej. Okay. Så drejer jeg benene også. Så griner jeg. Syg i hovedet, hvis du får hoppet ned der. Du er ikke normal. Det er sådan... Okay, Pas på, at ramme bolden. Ja, okay, jeg hopper derovre. Jeg skulle ikke bøje benene, ikke? Du skal i hvert fald ikke lande med strækbenene. Det er nok lidt. Så knækker du sammen med ryggen. 3, 2... Sådan. Det gør sådan altså. Nu er det altså. Okay. Kom nu for helvede. Der er gået 1 minut, mand. Okay. Altså okay, det er ikke værd. Jeg håber sikkert noget heldig eller sådan noget, mand. Vildt, så sprang ud på din forhånd. Jeg kan altså ikke knække som mine hænder, eller helt spillet ind i glidetag. Okay, fuck, nu er den der fandme. Nu er den der fandme. Hop nu, man kan gå. Hop! Vil du tage en røv? Nej, det er lukket. Kom med, jeg har den. Kom nu, mand. Okay. Vent lidt, det er bare... Okay, det gør den. Ja. Kom nu. Ja!